Det næste hold, som vi skal byde velkommen til, er Aurorians Minimix, som bliver ledet af Clara, Liva, Jakob, Jonas, Andreas og den tidligere sundhedsmedlem Oliver. Holdet består af nogle super seje drenge og piger fra 3. til 6. klasse, og de træner på sundhedsmed efterskole. Få dem til at godt på gulvet og give dem en kæmpe stor hånd. Thank you.
Kaos in the car.
can't touch this. I
Mega fed opvisning, hvor vi kommer med tilbage til 80'erne. Giv dem endnu en kæmpe hånd.